300 meter, tror jeg. Er det på flere? Ja. Det er bouncing. Jeg sad, jeg, du ved godt, de der compounds, du ved, der er forskellige ting for mad. Jeg sidder i den ene og skyder fra taget helt over i den anden. Jeg fik et hat her. Ej, han ridsede ham. Seriøst. Sidder og sover, man. Hold da kæft.